Pengene fra salget af børnenes ulandskalender går til miljøundervisning af børn på Papua. Er du klar til at træde ind i Varvis verden? Det her er Fuglehovedhalvøen, som er en del af Papua og ligger på den anden side af jorden. Her er frodig regnskov og flotte koralrev, hvor der lever masser af sjældne dyrearter. I Papua lever menneskene af skoven og fiskene i havet. Hvis de forsvinder, har de ikke længere noget sted at jage eller fiske. Og nu bliver dyrene truet, fordi der er mennesker, der er begyndt kun at tænke på sig selv, og glemmer, at der også skal leve mennesker på Papua om 50 år. De fælder alle træerne med motorsæv og fanger alle fiskene med bomber. Alt sammen bare for at tjene hurtige penge. Mød Wowie, en glad pige fra Papua. Hun bor i en lille landsby, og i nærheden er en rigmand begyndt at fælde skoven. Kan du og Wowie få ham på andre tanker og redde naturen?